ligner. Jeg er ret så vidt. Ja. Jeg har så mødt min meget gode ven, socialborgmester Mikkel Warming fra Enhedslisten. Og Mikkel Warming, det der forslag om legale cannabisbutikker, et flertal af Københavns borgerrepræsentation stillede i 2009. Det blev afvist af den borgerlige regering, der var dengang, men nu er der jo heldigvis kommet en ny regering. Har man tænkt sig at tage det op igen? Vi har tænkt os at tage det op igen. Vi har også tænkt os at tage det op i Folketinget. Det, der har været problemet, har jo været, at folketingspartierne, socialdemokraterne og den skyld også lidt SF'erne, har været lidt mere skeptiske, end vi har været i København. Jeg tror, det er fordi, at de ikke helt har kassen inde på livet, sådan som vi har i København, hvor at man jo kan købe det på hver det gadehjørne. Kan man sådan set også ude i provinsen, der benægter man det måske snarere. Det vi jo vil, det er, at vi vil have det frem i lyset. Vi har gjort det legalt, vi har gjort det meget mere sikkert, og vi vil have hassen og de hårde stoffer blandet udenom hinanden igen. Så at når man kommer og køber has, som rigtig mange med københavnere gør, men også rigtig mange andre uden på København, jamen så får man kun tilbudt has. Så for, står der ikke en kriminel pusher, der har bandeforbindelser, der samtidig prøver at sælge amfetamin, eller speed, eller kokain, eller heroin. Det er derfor, vi vil gøre det. Også for at trække guldtæppet lidt væk under de kriminelle bander, der jo i dag lever af at sælge blandt andet has. Vi er nødt til at fortsætte med at blive ved, fordi at med den nye regering, som du har ret i, er rigtig godt, så er der muligheden for, at sund fornuft slår igennem jo større, end den var før. Men der er et stykke vej nu, så derfor er vi nødt til at presse på fortsat fra Københavns side, og det vil vi i hvert fald slås for. Simpelthen. Tak for det, Mikkel Warming. Selv tak.